ryger 45,5 bliver så. Jo, hvad skal vi så sige? At det bliver 2 ud af 45,5. Jo, jo. Men hvad er min pris? Ja, se endda nu er det. Ja, så skal du få til de 2 ud af 45,5. Jeg betaler jo en moms. Jeg er momsfritår. Har du trukket det skiværk fra? Skal vi tage det her? Hvad er Jannes Grønbo? Du er her nye halv i. 150 lige uge. Men så skal du også slå til nu. Jeg har sagt til dig 1000 gange. Hun er fisk. Aller sidste bud. Nej. Så skal han have noget. Kan du have? Ja, så lige er der bare varen på plads igen.